Så er morgenmaden overstået. Klokken har også lige stået 12, så det er måske fair nok. Og Ida Marie, hun fodrer lige enderne med de sidste af rundstykkerne. Det tog ikke mange sekunder for hende at lære at kaste det ud til den. Skal vi have mere? Ja, skal vi have mere? Ja. Kommer lige. Og de søde, hva'? De siger rap, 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 rap. Rap, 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 rap. Nå, man har en god måde, jeg ved ikke, hvad det lige så op, i stykker. Den røg ikke ligger. Ja. Kom lige gang. Så har vi. Ja, gæster. Ja, det er flot. Jeg ser, de spiser. Ja, der er bølger op på vandet på båden. Det ser helt mærkeligt ud. Er de søde? Ui, der består